Selim, kan du snakke med Huri? Fordi Larsen har det dårligt hos hans far. Ja, selvfølgelig. Hej Uwe. Kan du godt snakke med Lars? Hvorfor? Fordi han har haft det dårligt derhjemme. Jo, det skal jeg nok. Tak. Ja, kom. Hvis du bare sætter dig der. Lars, vil du være så fortælle, hvad der skete i går? Ja, det er ikke så godt. Nej, hvorfor er det ikke godt? Hej Uwe, skal vi snakke? Jeg har pause. Jeg er lige i gang med... Okay, det er forståeligt. Yes. Hvorfor er det ikke så godt? Mig og min far, vi diskuterede, og så skubbede han til mig. Nå, ej, det er ikke så... Hej Lars, hvordan har børnehaven været? Det går rigtig godt. Jeg føler mig tryg og sikker. Det er så godt, men du bliver virkelig glad i dag. Ja, det gør jeg. Det er kun godt. Selim, kan du kalde på Huri for mig? Ja, selvfølgelig, det kan jeg godt. Yes. Hej Huri. Hej, Muslim. Fik du snakket med Lars? Ja, det gjorde jeg. Okay, hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Han kom ud med alt. Jeg fandt ud af, at det mor sagde var rigtigt med, at der var diskussioner derhjemme. Han blev skubbet og alt det. Perfekt. Det er sgu meget godt, at han er kommet ud med det. Ja, Så har han i hvert fald vist, at han er tryg ved dig. ja. Det er Det rigtig godt gjorde mig arbejde. også meget glad at se, at han kunne fortælle det til mig. Perfekt. Super. Skal jeg bare gå Ja. hen til Anton nu? Yes. Yes, hej.